Halløjsa, hjemme i Danmark. Så er det sgu tid til, at jeg lige skal vise jer en lille fantastisk ting her. En ting er, at vi står inde bagved henne og lige har fået noget at spise, en hel etage fyldt med restauranter, inklusive McDonald's. Det kan vi godt lide. Men så fandt vi lidt overraskelse, fordi der var en lille dør, og da vi satte os ud på den og nød vejret, fordi det er jo dejligt vejr i dag. Så jeg prøver lige at vende mig om en gang, så kan I lige prøve at se, hvad vi faktisk har sættet og haft en udsigt af her. Prøv at se en gang. Prøv lige at tjekke det der. En udsigt der her. Og vi står alle sammen og leger turister. Vi har Simon og Jack, der er fuld gang med at lege turister også. Bjerget, I ser derude omkring, der kører derude. Det skulle være det højeste bjerg i hele Viseu, eller hele Portugal. Og det får godt nok en til at føle sig lidt lav, eller lidt lille i hvert fald. Så, men jeg synes bare lige, at jeg lige vil vise jer engang vores udsigt, vi har her i det store center, hvor vi holder vores pause om dagen. Vi har 2 timers pause hver dag, så der er nok tid at bruge det på i hvert fald. Men jeg håber, I har det godt hjemme i Danmark, og der skal nok komme noget med herfra. Hej hej.